TV2 Østjylland. God aften. Den muslimske ejer af Hotel Marcellis i Aarhus tager nu til Egypten for at forsvare Danmark i sagen om Muhammed-tegningerne. Han mener, at boykotten af de danske varer er en urimelig reaktion. Dannebrog vejer over Hotel Marcellis i Aarhus. Det sker ellers kun ved højtider, men koncernchefen Angelali mener, at tiden er inde til, at flaget bliver vist frem, hvor det hører hjemme, i toppen af flagstangen. Det er en for stor pris, dansk befolkning betaler på grund af en vision. Også for sin egyptiske oprindelse og muslimske tro, så mener en Angelali, at Danmark som samfund ikke skal stå til ansvar for Muhammed-tegningen. En Angelali skal ind til Mellemøsten, og på turen vil han tale Danmarks sag. Det er en krise. Og Danmark fortjener ikke på grund af dennes historie, Danmarks historie, og hvad Danmark skal stå for, og hvad Danmark har gjort rundt omkring i verden, at man skal stå i den situation i dag. Hotelejeren mener, at hele sagen er gået over gevind, men også, at regeringen ikke har gjort det tydeligt nok over for de muslimske lande, hvorfor vi i Danmark praktisk talt kan sige, hvad vi vil, når vi ved det. Jeg synes, det er en klar signal, hvad danske samfund står for, og hvad danske står for, og hvad regeringen står for, og ikke på grund af en avis, at Danmark skal udsættes for alt det. Selvom en Angelali taler Danmarks sag, så er han ikke tilhænger af tegningerne. Afstand fra den tegning. Jeg tager også afstand fra nogen som helst andre tegninger, som kan nær andre religioner, og ligegyldigt hvilken religion du er. Og en Angelali er den første udlænding i Danmark, der er blevet tildelt titlen Ridder af Dannebrog.